navn er Annette Clausen. Med mig har jeg min Allan Santo på 5 år. Black Power er en gruppe af mennesker, der elsker fri sig heste og går ud og viser deres kraft. Vi tillader med rigtig mange sjove ting sammen, og det vigtigste er, at vi har det sjovt, og at alle kan være med. I år har vi 5 nye heste og 6 nye ryttere. Og jeg håber, I tager godt imod den første, kommer ind nu. Det er Dina Rasch på Hjelmer Fandeladevej. Og nu er vi klar.